Celle. Molle, den store idiot. Han blev sgu taget med weed ude i gården. Hvor fanden har han fået det fra til starten med? Jeg har tjekket alt. Altså, badekarret her, den er solid. Man kan ikke smadre den overhovedet. Jeg fatter ikke en skid. Og nu sidder han i isolation, og det... men altså, for helvede. Kan jeg vide, prøv lige vent. Han bad mig om at holde sig ude af hans... Prøv vent, jeg går lige ned og kigger her. Han har bedt mig om at holde sig ude af hans værelse. Men hvis han har lidt weed på sig, så kan det sgu da godt være, at han har gemt mere. Hvor ville jeg gemme den, hvis jeg var Molle? Ah, kisten er det ikke lidt åbenlyst. Der er ikke rigtig andre steder. Det må... Nej. Så har han kraftedme. Så har han lavet håndtag selv. Det vil sige, at han har været nede igen. Åh nej, for helvede, den idiot. Okay. Det... Okay, jeg er nødt til lige at finde ud af, hvad der foregår her. Jeg hiver det håndtag her. Det er mega smart, fordi Goon forsvandt i sidste uge. Og ham har vi ikke set skyggen af. Og... Nej, jamen prøv ned, jeg er nødt til at gå herned og kigge. Fordi som Molle, han må have været hernede. Ja, det er helt klart. Okay, så jeg skal have fjernet de her... De her håndtag, dem skal jeg have smidt væk. Så gemmer jeg en til mig selv. Men så, hvis jeg nu bare smider dem hernede i det hul her. Egentlig gemmer en til mig selv. Og smider dem der dernede. Så Goon, han har simpelthen været hernede. Hvad er det for, en hemmelighed, han har? Og hvor fanden har han fået den fra? Der må være et eller andet hernede. Måske er der herovre i hans ad. Og det er ulækkert, det lugter bare så dårligt. I hans... Pisse skide i hånden. Hvorfor i alverden har han sat sin seng så tæt på det? Med hovedet i den ende også. Ad. Og jeg er nødt til at kigge hernede. Se om jeg kan finde noget. Ej, der er... Ad. Jeg fik lort på mig. Fy for satan. Jeg skal vaske hænder. Vent, hvad er det der? Der er et eller andet hernede. Vent, hvad fanden? Der er noget nede i afløbet. Kan jeg få armen ned i? Der var en hakke. Der var kraftedme en hakke. Okay. Så han har en hakke her. Men hvad fanden har han brugt den? Hvad er det der? Okay. Der er et eller andet helt galt her. Hvad? Satan! Ej, jeg ville ønske mig, at han var her nu. Ej, nej. Jeg er gået rundt i den her forpulede gang i timevis, mand. Det er jo... Det er fandme som en labyrint. Altså... Men det virker også lidt som sådan en slags luftskagt af en art. Hold nu kæft, fedt! For fanden! Også dig! For fanden med to... Hvad... I gør mig så rasende, ikke? Hvad fanden har I tænkt på? Jeg sagde for fanden til jer i... For helvede! Nu er svinet, han har ligget og sovet hos mig i min vagtcelle i en uge nu, fordi vi... Hvor fanden skal vi smide ham hen? For helvede, hvor gør det mig rød. For helvede. Fuck, man. Du kommer til at slå et hul i den fucking væg der. Seriøst, jeg kan godt fortælle jer, at det pisser mig så meget, at jeg sagde, at vi bare skulle have gjort ham tavs. Jeg sagde det jo for helvede, men nej, vi kan bare smide ham ned i pishullet, så er der ikke nogen, der finder ham. Men hvad, jamen jeg gider ikke engang, vi har... For helvede, man. Jeg sagde til jer, ham Goonfather, han skal bare ikke have lov til... Hvis det kommer ud, I ved, hvad der sker. Ved det. Så er vi færdige. Så er vi færdige. Sindssygt. Okay, lad mig lige tænke. Hvad fanden gør vi? Okay.
Vi bliver nødt til, han kan ikke være dernede mere. Vi bliver nødt til at, vi bliver nødt til at flytte ham igen. Han skal ud af fængslet, inden de får fat på ham igen og får hørt. Han må ikke have lov. Han skal ikke have lov at fortælle det til nogen. Det skal bare være slut, og det skal bare være nu. Okay. Den her gang tager jeg mig selv af det. Og jeg har ondt i maven. Jeg håber, at ikke finder noget vand. Hold kæft, et par fucking plattenslager, ja. Åh. Oh. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det? Fuck. Var det? Fuck. Fuck. Hvad fanden? For helvede, det lugter. Hvad fanden er det? Ej, fuck. Fuck, hvor pinligt. Ej, nej. Hvorfor fanden er Molly en stor idiot? Ej, det stikker. Ej, det kravler rundt ned. Det var... Okay, jeg tager et bad, og så finder jeg ikke ugen. Men jeg behøver ikke at lukke den der endnu. Jeg kan den... Eller, ej, hvor det være. Jeg smadrer sgu håndtaget, så når Molly han kommer tilbage... Når Molly han kommer tilbage, så kan han ikke... så kan han ikke komme derned. Hvad fanden? Jeg skal ikke have nogen beviser på, at jeg har gjort noget sådan der. Skide godt. Og jeg må lige tjekke, at den der låge, den er lukket ordentligt. Ja, det er skide godt. Okay, jeg tager et bad. Jeg er nødt til at tage et bad, og så finder jeg kuglen, og så bliver alting godt. Så nu løber jeg bare lige afsted her. Stille og roligt. Der er ikke nogen, der ligger på lur. Det er skide godt der. Skide godt. Okay, goddag, herre vagt. Ja, jeg smutter lige ned i bad. Så. Okay. Inden med mændene, der har jeg bare ikke lyst til at gå i bad. For der er folk, de pisser på gulvet, og der lugter bare røv derinde. Der er ikke nogen, der kigger af der. Ej, det kan jeg godt. Okay, jeg går ind til kvinderne. De damer? Hallo? Satan. Damer, jeg kommer bare lige, fordi det er fordi, jeg lige skal i bad, og der er som... Jeg tror ikke, der er nogen herinde. Fedt. Ad, hvad fanden? Hvad er det? Ad, det er lort. Men... Jeg kan lukke gummen. Jeg kan lukke gammel mand. Jeg hopper over lorten. Ad, hvad fanden, nu falder ned? Nej. Gud! Gud for helvede! Gud, gammel dreng! Snak til mig! Og patenter og... Hallo? Nej, Max, der, jeg kan det ikke. Det er ligesom Gun. Stjerner deroppe. Hvad fanden? Man kan altid se dem, men man ved, at de ikke er der i morgen. På 410-4, du har et toolset på mandag, Paul. Snak til mig. Jeg skal bare ud og køre. Hvis jeg bare gerne måtte have lov til at cykle selv på cyklen, Jelse. Hvis du det bare, noget. Du kan tage dine du kinder, noget, som, jeg måtte, som inspektøren ikke må se. Kan du kaste det ud imellem trammerne til mig? Hvis det nu er, det kan laves... Gud for helvede! Vi kommer tilbage og redder dig senere. Ninja Nils. Hold ud. Eller hvis man har lov til at bare sidde lige så stille på sin tulipan, have der fløve på støj, og så bare sidde på fløve. Hvad fanden er det, okay. Hvad fanden? Hvad? Og så stikker jeg pis herinde. Okay, jeg skal lægge en plan. Jeg skal have Molly tilbage. Og så skal jeg... Så skal vi væk herfra. Vi er nødt til at få... Vi skal have Gun fri. Og så skal vi væk herfra.